Så uploader alle de der 11 der. Jeg skulle lige læse et par stykker mere, men det blev altså til en masse. De uploader her. Så alt det her, det foregår altså i 30 grader varme. Så min computer crasher, så må lige tage det først. Må lige lukke. Må lige lukke døren, fordi jeg skal snakke nu. Foregår i en 30 grader varm lejlighed. Låner varm lejlighed. Så det er lidt irriterende, hvis man ikke har det så godt. Så jeg kan ikke sove om natten, fordi der er så varmt. Så lad os prøve at komme i gang med noget af det her. Jeg tager dem bare en efter en. Så er jeg nødt til at dele det op. Delt op af gange og stof. Der er 4, som sagt, så er det også 30 grader varmt. Så, men altså, jeg er jo ikke den eneste, der har det problem. Jeg ikke har over 1 million kroner til en supermoderne kulfiber ultralightfly. Der er mange også, der interesserer sig for fly, som har flycertifikat. De har heller ikke over 1 million til at bruge på fly. Ja. Så de bliver også nødt til at finde et fly, der er realistisk økonomisk. Altså, hvis man har et løn på 30-40.000 i Danmark, så har man altså ikke så mange penge. Også hvis man har børn og familie og 2 biler og sådan noget. Så har man, jeg har 20.000 om måneden. Jeg har næsten ingen penge, fordi jeg har gæld og sådan noget. Så er der også nogen, der render rundt, tjener over 30.000 om måneden, næsten ingen penge op, fordi de har høje udgifter. De har høje udgifter og lån og 2 biler og alt muligt. Vi har det, fordi de skal på arbejde og tjene penge. Så det er jo helt vildt. Prøv at tænke dig at flyve rundt. Flyve rundt sådan en dag der. Og helt blå himmel. Hvor solen bare... Og så er der så dejligt køligt. Når man er højt op i luften, så er der jo dejligt køligt. Så jeg bare fortsætte med det her. Jeg fik ikke noget så langt, men jeg vil lige læse nogle mere. Det var så ikke meningen, at jeg skulle læse 11 der. Så det koster selvfølgelig, koster en masse penge at flyve ultralight. Det koster over 100.000 kroner at få taget flycertifikater, benzin og alt muligt andet, man skal. Ja, så det er før man har købt sit eget fly. Koster, jeg ved ikke, hvor meget det koster, men det gider jeg ikke at tænke på nu, for nu jeg prøver at lave det her video her. Det er måske længere tilbage. Faktisk, det er ikke mere end en måned siden, jeg har smidt sådan nogle 20 år gamle study plans, fordi jeg skrev til dem og fortilsendt, mens jeg boede i Vedbæk, fik jeg tilsendt. Men jeg er nødt til at lægge mig på grund af varme. Jeg har det ikke så godt på grund af, der er hele tiden 30 grader.
jeg får dårligt. Det generer mig bare, jeg er træt på søvndrukken, når jeg vågner op om morgenen, og så er der 30 grader også. Så er det hele som om, man er på sovemedicin. Men jeg fik kigget på... Jeg fik ikke kun kigget på to, jo. Nu har jeg kigget på den der Birdman Chinook. Men altså lige for at... Jeg har jo stadig min flight radar åben her. Så der er et lille fly her. Det er sådan en lille privat Diamond. Det er simpelthen et motorsvævefly. Det er sådan en Diamond... Super Diamond, jeg kan ikke huske, den hedder mere end Diamond. Nej, den hedder Diamond, det er et eller andet Super Diamond. Det er sådan et motorsvævefly. Så den ligger over Roskilde Fjord og hygger sig. Så den er oppe ved Frederikssund, der ligger en svæveflyklub tæt på her. Ligger faktisk lige der, man vil vide, det dræbet ikke, om den ligger, jeg tror den ligger og svæver. Nej, jeg tror den ligger og drejer rundt, det er derfor, det generer mig, det view. Og den ligger cirkler, den flyver svævefly. Nej, jeg tror faktisk dernede er Frederikssund svæveflyklub. Det kan være et fly derfra, den der. Det er selvfølgelig det, der ligger cirka. Det er et motorsvævefly måske. Nej, det er Frederikssund svæveflyklub, det ligger derinde. Den ligger i 1000 fods højde der. Det er ikke sikkert derinde, men det hedder Diamonds, der er også efter Super Diamonds. Så lad os nu gå ud af det der, fordi jeg har ikke overskruende varme, jeg kan ikke tåle det her. Så, altså det er jo også andre, der er ikke alle mennesker, der har råd til sådan et super moderne kulfiber ultralight fly. Det koster måske 1,5 millioner eller sådan. Så man må nøjes med noget mindre. Noget mindre fly er også fint, som er med i de her. Men de der, altså ultralight fly i USA, det er noget, der vejer 100 og max 115 kilo. Og man ikke skal have, du skal ikke flycertifikat. Ultralight fly i USA, det må du flyve uden noget certifikat. Du skal altså bare veje mindre end 115 kilo. Og ultralight i Europa, det er 450 kilo to-sæds. Det er 300 kilo max startvægt et-sæds og så to-sæds. Så derfor er det jo smartere at få fat i, der er sådan et to-sæds. Et to-sæds, der kan bære lidt over 200 kilo, hvis man gerne vil bruge det til at rejse med. Fordi så kan man også have en ekstra dunk benzin på 20 liter mave. Så det er de der motor der, den prøver jeg til at kigge og finde nye fly. Men jeg kan ikke bruge noget varme nu, der er 30 grader, jeg overgår ikke i dag. Så faktisk overgår ikke så meget mere i dag, fordi varmen påvirker mig for voldsomt. Og jeg er også ved at være træt nu, jeg har jo lige siddet og klikket 600 gange nu. Men jeg bruger de her til at kigge links. Men jeg skal have tid til at gøre, må lige vente til en dag, der ikke er så varmt. Så sætter der en masse links til en masse fly her. Så jeg kan ikke gøre det nu, på grund af, at jeg bliver utilpas på grund af den varme her. Så de der motor skal jeg bruge til links. Og masser, sætter flere hundrede links jo. Og en masse gode links til alle mulige fly. Så man skal have tid til at lige at kigge igennem. Fordi det er den type, vi leder efter nu. Det er sådan nogle
højvinget fly. Højvinget fly med en skubbende propel, 2-sæders tandem med max vægt 450. Så det var det, jeg startede med nogen. De, den der hedder 103. Og på eksempel den her, den vejer under 115. Så med den er ikke sådan velegnet sådan, som rejsefly sådan i Danmark. For det første er det et sædes, man kan ikke tage en ven med, og så sådan et to sædes. Sådan et to sædes, de laster meget mere. Så der er sådan to sædes. Altså man får altså ikke sådan et dertil, jeg tror det er svært at få sådan et til under 100.000. Jeg ved ikke, hvad de koster, men jeg tror, at de nemt kan koste mellem 100.000 og 200.000, selvom de er gamle. Så man skal også lige være klar om, at hvis man køber sådan en motor, man kan så ikke, de der motorpladser ikke lavet med de her Rotax. Så hvis man køber sådan en 20-30 år gammel med sådan en mærkelig gammel motor, der, så har man altså et problem, hvor man skal have reservedelen fra. Den er jeg lavet et til for få år siden. Så det ved jeg ikke, man kan jo se Rotax. Jeg gider ikke så at kigge på nu, det er sådan et firma, der hedder Rotax. Så de her website, det kan godt være, at man kan få reservedel den. Jeg kan ikke slet ikke overskud til sådan noget. På grund af varmen, så vi kiggede, jeg faktisk kun kigget på to fly. Så den rækker jo ikke sådan specielt langt, jo. Altså sådan et rejmål. Lige tænk på, Danmark er ikke særligt stort land. Fra Nordsjælland ned til Nordsjælland ned til Lolland. Her fra Nordsjælland ned Lolland Falster hernede. Der er altså ikke mere end lidt over 200 km. Fra Hillerød ned til Nakskov er der nok ikke mere end lidt over 200. Så man kan altså flyve 300 km, så langt Danmark. Det er jo, kan man flyve langt, jo. Så man altså meget gerne have et fly, der flyver mere end 300 km. Så man meget gerne række mere end 5. De her, de rækker ikke specielt langt, den her type. Men det er det, man kan jo så have noget ekstra dumt benzin. Nej, det var så den her, for at kigge på den her. Birdman Chinook. Så det ved ikke hvad den der to sæds. Nej, så de skrev forkert. Den der, det er kun til 1-0. Der er så 0 passagerer i den her. Det er en 1. Den der WT11, det er en 1-1 sæds. Der er ikke noget passager, den vejer 113 kilo. Det er den der dom, de har skrevet forkert. Så WT11, det er en single seat. Det er de, alle de der 11 er single seat. Så er der sådan en, altså der findes jo over 100 forskellige. Det er derfor, jeg skal have tid til at sidde og finde dem, som jeg har lyst til at læse om. Så det er typisk, ser de sådan ud her. De ser sådan ud, sådan skubbende propel, højvinget. Og så en kabine på, og så nogen har faste vinger, nogen har stopvinger. Så er de så aluminiumsrammen. Også med stof på halerummet, de er jo lavet forskellige alle sammen. Nogle er mere avancerede end andre, så der er sådan nogle, jeg ved ikke om de hedder fairings, jeg ved ikke hvad det hedder, de her hjulkapsler på hjulene. Det gør at man får lidt højere cruise hastighed, men det betyder altså også, at det er sværere at lande på en pløjemark. Så hvis man gerne vil lande på en strandbred eller sådan nogle ting, jamen, så måske bedre putte nogle tundra, tager lidt bredere dæk på, uden de der på. De der giver altså kun måske få kilometer i time ekstra. De giver få kilometer i time ekstra ret cruising. Det betyder så også, at det er nemmere, når du lander og rammer grene og sten og ting og sådan noget. Det er bedre at ikke have sådan nogen på.
have sådan nogle julekapsler på. Hvis du har tænkt sig, skal, hvis du skal nødlande eller sådan noget, så er det bedre bare at have sådan nogle lidt store tyk hjul. Se, den rækker kun 280. Se, men der er også sådan en single seat, så jeg har ikke, der står ikke tallene for alle sammen. Det er sådan en med til en pilot. Nu har jeg 20 liter brændstof. Så, men altså alligevel 280, det er altså også pænt langt, jo. Så er der den der, det er sådan en, der er super kendt, der er 3500 den. Og det er jo så bygget, de mange af dem, de er jo hjemmebygget, så også man skal huske, når man køber sådan et her. Så aner man ikke, hvem der har bygget det i tidens morgen, og der er forskellige kvaliteter bygget. Så er der også motoren, og hvordan motoren er blevet, om de overholdt deres syn. Og de er simpelthen passet på motoren, så der er jo så en masse ting. Man aner ikke, hvilken ting, der kan sagtens være noget galt indenunder. Man kan ikke se indenunder her, hvad der er indenunder der. Så hvis de der sådan knækker af der, så kan vingen blive flået af de her, og holder vingen, de her struts, tror det hedder struts. Dem, der sidder på vingen der. Nej, de der hvide, der sidder der, tror det hedder struts. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, men de der hvide der, de kan også knække af hernede, hvis man streger voldsomt. Så der kan ske mange ting. Ja, det ved man ikke, motoren kan ryge af eller et eller andet åndssvagt. Hvis det ikke er vedligeholdt, så den der ser ud som om, den kan lande på jorden eller med hjul også, tror jeg nu ikke den kan. Der er nu ellers hjul foran her. Det kan godt være, at der sidder nogle hjul indenunder her. Hvis der er hjul indenunder de her punktoner, jamen, så kan den godt, det tror den godt, går så sådan ud. Så det der, så der sidder man i lag Danmark, er der jo koldt. Lige bortset nu, der på grund af klima endnu, der er blevet rigtig varmt. Men altså normalt er der jo koldt i Danmark det meste af året. Så det var en god idé at have sådan en kabine, der er lukket. Den er også koldt, når man kommer op højt op i luften. Bliver der iskoldt, så en god idé at have sådan en lukket kabine også. At man sidder længe for vinden. Og nu ser man nu min computer crashe, men det bruger jeg sådan af mit liv hele tiden. Jeg blev ikke fandme, og så starten op igen, så jeg kan stoppe nu, fordi jeg er ikke blevet færdig. Nej, den fryser, eller den låser min computer. Så den er også kogende varm her. Så det kan godt være, det ved jeg ikke, om jeg er nødt til at åbne vinduet, selvom jeg snakker her. På grund af varme. Jeg kan simpelthen ikke holde varme ud. Jo, jeg kan godt holde det ud, men hvorfor jeg skal sidde der i 30 grader hele tiden? Så mødte jeg mig nu starten op igen. Jeg kan bedst lide at have lukket, når jeg snakker. Sådan der mit liv bladet og sådan irriterende liv med gæld og ting, der ikke virker, så er jeg nødt til at løse det. Jeg kan ikke blive noget flyvning, før jeg får løst noget det der for min vægt ned og sådan noget. Så jeg kan ikke blive noget, før mit liv bliver sådan lidt anderledes. Altså det her, det er der i hvert fald ikke til at holde ud, så. Så eller bliver det til Microsoft Flight Simulator, så må jeg flyve i Microsoft Flight Simulator en gang. Så man skal stadig bruge flere år på at få min gennem. Så jeg er gået og afdraget på det her 8,5 år. Så de næste 3 måneder skal betale 3 gange 6.000. De næste 3 måneder, det ødelægger jo hele min sommer. 3 gange 6.000 kan jeg betale.
og så hvis jeg har 3.500 ekstra, hvilken jeg ikke har endnu, så kan jeg få gæld ned. Ellers skal jeg betale 5 gange 6.000. Det er lige så meget som flysofferkængt. Det er 30.000 kroner, det kunne jeg sikkert tage. Et flysofferkængt, men det har jeg kunnet gøre mange gange, fordi der er flere 100.000 kroner. Det der med gæld er ikke særlig stor, så det er det, jeg ikke forstår. Altså, hvis jeg havde en gæld på flere 100.000 eller en 500.000, så forstår jeg godt, at jeg kan betale 6.000-7.000 kroner om måneden i flere år. Så det er altså en gæld, jeg skylder ikke engang 50.000 kroner væk med. Men det vil gå her og betale 60.000-70.000 om året på min gæld, så min gæld. Altså, jeg betaler mere om året på hele min gæld er. Så det er det, jeg ikke forstår dig. Så det er fordi, jeg betaler restskat også. Og så også fordi, jeg bruger nogle af penge på min kasker. Det bruger jeg igen. Ja. Så afdrager jeg på mobil. Der er masser ting, der er faste, som overhovedet aldrig ændrer sig. Jo, det ændrer sig, når det går i 0. Så. Så det bliver noget rodet video, fordi det er sådan mit liv er sådan her hele tiden hver dag. Det ser ikke ud som om, at det vil forandre sig. Jeg kan også tænke på at donere alle mine egen dele til en genbrugsbutik. Jeg er nødt til at starte jeg må starte forfra på en eller anden måde. Ligesom dengang jeg var som en ung mand i 20'erne, der havde jeg kun lige nærmest en rygsæk og en taske ting. Så må jeg starte forfra på en eller anden måde. Men altså, mit liv forandrer sig altså ikke, fordi jeg smider alle mine ting ud. Så jeg har stadig den gæld. Den gæld forsvinder jo ikke. Så du tømmer alle mine ting ud, min lejlighed, jamen så har jeg jo stadig det gæld. Så har jeg bare en tom lejlighed, og så det der gæld der. Så. Så det kunne jeg have gjort mange gange, fordi der er flere hundrede tusind, jeg har gået afdrag til sidst. 8,5 år kunne jeg købe mange af sådan nogle ultralightfly. Hvis de koster 100.000 stykker, så kunne jeg købe det 3-4 stykker af dem. Så må jeg lige prøve at starte op igen. Jeg er nødt til at stoppe i dag på grund af varme, fordi jeg kan simpelthen ikke klare det med det der varme der. Det stresser mig. Det irriterer mig og stresser mig, fordi jeg har sådan et irriterende liv i forvejen. Så går vi nødt til at vente til morgen, fordi jeg kan ikke tåle det bare mere. Og jeg er nødt til bare at ligge med åben døren, og så bliver det helt vildt varmt i nat jo. Så jeg kan godt tænke mig at komme lidt videre med det her.
Jeg tror, jeg er nødt til at åbne min alting dør på klem, fordi jeg kan ikke holde ud. Videre med det her også, fordi jeg kommer aldrig videre med noget som helst. Så nu kan jeg ikke få luft. Jeg har også høfeber. Så du kan se den her, den laster altså rigtig fint. Men du kan se, den er 435 og max. Max er 460, så den er 15 kilo under max. Men det er fordi, de er ikke lavet til Europa. De er ikke lavet til europæisk firma, det er kanadisk ultralight, det er bare tilfældigt, at det er 435. De bruger slet ikke kilo, jeg tror ikke de bruger kilo i Canada. De bruger pund og amerikanske pund og sådan noget. Så må de tænde der. 435 minus 209. Så den laster 226. Står 227 der, men 225 kilo er også fint med en person. Ja. Der kan du se, der kan man have meget, man kan have meget ekstra brændstof med, så den flyver ikke så langt, men det er fordi den har en lille brændstoftank, så det kan man jo så ombygge med det. Altså, man kan ikke bare begynde at putte en 100 liter tank i. Så det, man skal lige undersøge, hvor man kan sætte tankene under vingen. Man kan putte ekstra tanke hen under vingerne, og så måske en 50 liter tank inde i bagsædet. Og man kan sådan noget 2x20 liter under vingerne, og så 50-60 liter bag flyet. Det har noget at gøre med tyngdepunkt og sådan. Så det her, det er jo ganske udmærket fly. Plus, man kan også putte pontoner under, fordi så er man så op på 495 kilo. Og der laster den så bare mindre, altså hvis du putter ponton under det der, jamen så vejer, jeg ved ikke hvad de vejer, 40 kilo eller så. Så kan den laste den jo bare 40 kilo mindre. Så det ved jeg ikke, om man går brændstof ned i sådan nogle pontoner, men altså man kan ikke begynde at lave sådan nogle ting. Altså man skal have, gud, man kan ikke begynde at lave sådan nogle pontoner med 2x30 liter brændstof. Det er slet ikke sikkert, at de kan holde til det. Så med dem her er der bygget en masse,